Klar? Hallo, hvad skal man? Du skal bruge den her, den der W, den bruger du til at løbe fremad. Den er løbet til siden, den løber til siden, den løber bagud på. A, S, D og W. Og du skal bare finde sådan nogle kort ting og forskellige. Når lyset kommer, kan du gå rundt, okay? Ja. Det var den mus der. Nej, der var du. Det bliver altså bare Du skal trykke på. Hvad skal jeg klikke på? Okay. Jeg kan sgu da ikke se for den der drømmefanger. Okay. Okay, du trykker F for at slukke nu, men det skal jo helst gøre. Nej, du skal bare trykke venstre. Nej, højre. For hvad? For at slukke nu, det skal du ikke. Det går lige meget nu her. Nu er bassen jo ikke gået i gang. Altså, skal vi have røgmaskinen ind, Julie? Ja. Nej, ellers tak. Så skal Oliver altså også. Ligger de der pakter på over alt, eller hvad? Sædler? Ja. Ah! Fik du et chok? Nej, slet ikke, mand. Jo, du gjorde. Nå. Oliver, fjern dig fra mig. Bare få alle musiknapperne. Ej, Julia, det er ikke bare spændende. Nej, egentlig ikke rigtigt. Jeg vil give den skærm her. Jeg fandt over en sæd. Ja. Den der kan Nej, stå og se ud af Og når du ser skærmen, så bare det chip, det ved godt, at man skal stoppe, men det bliver ikke bare et lille skærmen Ad. skærmen flimmer, så kan du løbe. Ikke mod manden, men væk. Men hvor ved jeg så, hvor manden er? Så kan du se, du ligger på den der, ikke? Så er den der inde, den der. Den der, som jeg har fingeren på. Den lille fingeren. Så kan du hurtigt. Godt, gå derover. På bilen et eller andet sted, så kan du nok være okay. Ad. Den tog Jonas jo så ikke, jeg tror. Jeg prøver bare. Julie, jeg kunne godt tænke dig. Så giver jeg et eller andet, så hvis du sørger for, at det der hus, der når vi finder det. Prøv at gå lidt. Julie, du skal jo kigge på bil. Ja, jeg skal sgu da lige finde Se, så går du hen og klikker. på hvad? Bare klik. Gå hen og klik. Ja, jeg går sgu da hen og klikker, mand. Nu har du en, så begynder bassen. Godt, nu begynder bassen. Ad, hvor klamt. Nu går tænker man efter dig. Jeg nåede at spejle. Nå, hen og spejle. Ej, hvor klamt. Hvis du kan nå at finde 44 minutter for. Men det går jo... Ej, hvor er det klamt. Ja, selvfølgelig er det jo klart. Det er også sådan, det jeg laver. Så vil jeg finde igen. Nej, det er ikke. Prøv at se, skat. Den der mand! Den der Ja, mand, den er safe for en bot, hvor du ved, hvor han er. Jeg må med op! Ja, hvor skal den hen? Ej, hvor er det klamt. Undskyld. Vi gjorde det der. Det var videre, Julie. Ja! Jeg tør. Og Julie, det er lækker, men det er en lidt dårlig computer. Adler. For helvede, mand! Det vidste jeg da. Det er klart, det der. Ad! Nej. Ja, det vidste jeg lort. Altså, mener du det seriøst? Ja.
Du kan sgu da ikke finde det igen, mand. Der kan være en hjemmeside. Ad. Fuck, den lagger, Tobias. Fuck. LOL! Hvad, men det er bare meget højt Altså. Ulle, hvis den lagger, så skal jeg bare kigge ned i jorden, sluk lommelygten og tænde den igen. Ad. Ej, ikke så tæt på mig, Tobias.